Hey, stop lige et øjeblik. Kunne du tænke dig at få en rigtig dejlig følelse indeni? Det tager kun et halvt minut. Okay, allerførst skal du sætte dig godt til rette. Slap af i skuldrene og i nakken, og træk vejret stille og roligt. Fokuser derefter på din mund. Tag fat i dine mundvige og bevæg dem nu ganske langsomt opad. Præcis som når du smiler. Kan du mærke, hvad det gør inden i dig lige nu? Bare tillad den her rare og behagelige følelse at brede sig videre ned i din mave og derfra ud i resten af din krop. Og tag så følelsen med dig videre ud i livet. I virkeligheden skal der jo ikke så meget til, vel?